Hej alle sammen og velkommen til en ny video omhandlende noget havørredfiskeri. Den her gang der er simpelthen taget noget andet med, som jeg vil prøve at overliste de her havørred med. Jeg har nemlig taget fluestangen med. Og det er ikke så meget fluevideo, vi har lavet her på kanalen, men vi prøver at være bedre til det, så derfor har jeg så udrustet mig med et guideline setup her. Og så nogle små fluer forhåbentlig, der kan overliste de lidt tricky efterårs, tidlig vinter havørreder lige nu. Men det bliver uhyggeligt spændende at komme i gang. Men jeg vil så ærligt indrømme, at vejrprognoserne de er altså ikke helt holdt det, de har lovet. Jeg kommer ned til 10 meter lige i smasken, og fra en vindretning, som slet ikke skulle være den, de nævnte i går aftes. Så vi kan se bagved os, så blæser det altså lidt. Der er virkelig nogle bølger på derude. Så det bliver måske lidt svært med fluen. Jeg tror dog på, at det her det er nogle forhold, der måske, hvis vi er heldige, kan levere en rigtig fin fisk. Jeg har i hvert fald taget ja-hatten på. Vi skal bare ud og slås i de her bølger, og så håber vi da på, at vi kan blive belønnet i sidste ende. Der er omkring 10 sekundmeter lige nu her. Heldigvis om et par timer, så lægger vinden sig, og så bliver det noget nemmere at kaste med fluen, kan man sige. Fordi altså, de her forhold normalvis, de er altså fint nok, hvis man skal overliste en rigtig grum basse herude ved kysten. Men det er altså en plads, som består af nogle rev, jeg har valgt at gå ned til. Der er noget åudløb i nærheden, så det er også en plads, hvor der vil komme nogle trækkende fisk forbi, som er på vej op mod åen. Men det er altså også nu her, som sagt, hvor de blanke de indfinder sig langs kysterne, og det er bare super spændende. Jeg elsker den her årstid, fordi at, altså det kan godt være, der går en 5 ture, før du får succes. Men når det så endelig lykkes, så er glæden bare 1000 gange større. Grunden til, at jeg egentlig ikke er så bange for at begive mig ud i de her forhold og kaste. Jeg kommer nok ikke til at kunne kaste mere end 10 meter fra kysten. Det er simpelthen fordi, at den her plads den består af et badekar lidt længere nedad her, med nogle sten og nogle tangplanter lidt forskelligt. Og ellers så er det umiddelbart rigtig meget sand, så det er helt tydeligt, at fiskene her, de vil altså gå helt kystnær i det her badekar og søge føde. Så det kræver ikke det store af mig faktisk at kunne kaste de her fisk. Det er altså bare vigtigt og husk at få tanket op i sådan nogle forhold som det her. Så går vi og pisker rundt med fluestang, men det kan et eller andet alligevel. Men jeg kan bare mærke lige nu, jeg har fisket en times tid, tror jeg, og jeg har lige brug for noget energi. Og så har jeg en lille madpakke også. Eller jeg vil ikke kalde den lille egentlig. Der er en del mad, men det skal altså til. Fordi det går ikke at gå sukkerkold herude, når man kæmper i de her forhold. Okay, den her video den er taget en helt anden drejning. Jeg har lige fået kigget på vejrudsigten igen, og det kommer ikke til at stille af det her. Og vejrudsigten i går aftes sagde, at det skulle klare op hen over middag, og til aften der vil det være omkring 1-2 meter i sekundet. Og det skulle også være i østvinden. Det har godt nok lige fået skubbet godt rundt i mine planer med den her video. Men sådan er fiskeri, og sådan er vejrprognosen nogle gange. Men jeg vil da ærligt erkende, at det er første gang, at den har været så meget ved siden af. Både med vindretning og vindstyrke osv. Så ja, der er ikke noget at gøre ved det. Vi må sadle om og hoppe videre til næste spot. Som vi så her tidligere, så var det altså ikke nogen succes. Det var 10 meter i sekundet lige i ansigtet, og vejrprognoserne de holdt slet ikke. Jeg var ude og prøve flere forskellige spots, men det var en klassisk nultur simpelthen, og dem er der også nogle af en gang imellem. Men derfor så er vi taget afsted igen, fordi det skal bare lykkes med den her fluevideo. Jeg har fået assistance med den her gang, taget Rasmus med, I ser her bagved, en af mine gode kammerater. Og hvordan er forholdene så i dag til fangst, Rasmus? Ja, men altså nu nævnte du svære forhold i din sidste video, og den
din sidste tur, og man kan sige, det starter jo sådan lidt af det samme, det er lidt modsætninger i det helt stille vand, og minus 20 i vandstand, så det er ikke super nemt lige fra start. Men, det er svært forhold. Ja, men det ser positivt ud op ad dagen. Vi skulle komme op og få en plus 40 i vand op ad dagen, så vi håber på, at det sker lidt senere. Og det er nemlig mega fedt, fordi det område, vi fisker i, det er meget bestemt på vandstand, lige nu her i hvert fald. Så plus 40, det lyder rigtig, rigtig godt. Det kommer omkring en 12 stykker, så vi har haft en stille og rolig morgen. Vi har fået rundstykker, vi har fået kaffe, og vi har fået basser. Og det skal også til en gang imellem. Hyggen, den er i hvert fald helt i top. Det starter godt, nice. Det starter mega godt. Men pladsen, vi starter med at besøge, det ligger lige bag ved os her, så lad os da bare lige hoppe ud og kigge på den, hvordan det ser ud. Som I kan se, så er der virkelig lavvandet i dag. Og man kan sige, vi havde egentlig planer om, at vi skulle starte ud over revet herude, men som I kan se, så er det bare allerede blottet af vand allerede nu. Det rev vi egentlig skulle have fisket på, det ligger over vand lige pludselig. Så det bliver mega svært i dag, og vi skal ud og fiske på noget vand, vi ikke plejer at fiske på, fordi vi egentlig ikke kan komme så langt ud normalvis. Så det bliver vildt spændende at se, hvad dagen den bringer, og se om vi kan finde fisket længere ud, end vi egentlig plejer. For det er en mega lækker efterårs-vinterplads det her, så vi skal nok finde fiskene. Spørgsmålet er bare, om de er længere inde, end vi egentlig går og regner med, eller om vi skal længere ud og hente dem derude. Så det er i hvert fald en vigtig regel lige at skrive sig bag øret. Og det er også en plads, som er fantastisk at fiske med fluestang her, fordi vældig ofte så er de her muslingebanker og tankbælter og sådan noget vældig koncentreret. Altså de er ikke særlig store, der er ikke så meget, der skal affiskes. Man ved nogenlunde, hvor det er fiskene, de skal stå. Og som I kan se bag mig her også, jamen, så er det jo et område, hvad 30 gange 40 meter, altså det er jo nemt at gå i kast med, altså at gå i krig med. Det er vældig nemt at læse vand på den her måde. Så muslingebanker, det er altså bare hotspots til den her årstid. Og vi havde jo ønsket, at de her muslingebanker her, de var under vand. Fordi så havde fiskene gået herop, og selvom der kan være mere end 15-20 cm vand, så er det altså intet problem for dem. De elsker at svømme rundt her i vinterhalvåret på det lave vand til tider. Men vi må jo se, hvad dagen den bringer. Altså, der er jo mange timer endnu, og det kribler lidt for at få lagt de første på kast også, så lad os da bare gå i gang med fiskeriet. Hvis vi skal se lidt på fluevalg til det her vinterfiskeri, jamen, så er det meget altid det vi er ude i sådan rent fluemæssigt. Personligt kan jeg godt lide at gå med lidt sprælske farver. Generelt lidt forskellige størrelser også. Sådan en af dem, jeg fanger allerflest fisk på i denne her tid af året, det er sådan noget som denne her. En lille rejeimitation. Ikke for tyk, rimelig lang stadigvæk for at give noget spræl i vandet og give lidt opmærksomhed. Og den har den her rigtig vuggende gang stille og roligt, fordi den er belastet en anelse. Det jeg har rigget på til at starte med her, der har vi en lille vaskebjørns flue. Og det er også en absolut vinterflue i de her kolde måneder. Den er sådan lidt mere neutral i det, og hvis man skal gå lidt mere i den sprælske udgave, jamen så kunne man også gå over i en helt traditionel, den store pattegris, som den her. Når først jeg har fundet fiskene, kan jeg godt lide at skifte over til sådan en lille flue her. For det er bare med til at tricke dem på den her tid af året. Hvorimod de større fluer kan være en fordel til at komme ud og opsøge lidt forskelligt. Men jeg tror, det jeg vil gå med i dag for at runde af, det er helt sikkert den lille vaskebjørn. Så overordnet set er det lidt det samme, og hvis man endelig skulle tage en hel joker i, og der ikke er andet, der virker, så synes jeg nu stadigvæk, det er sjovt at tage en helt traditionel børstormsflue på. Også selvom at det ikke er børstormssæson, så ved vi bare af erfaring, at de går nogle gange langt ude på dybt vand og går og gnaffer nogle børstorm herude. Men jeg vil lynhurtigt også lige fortælle om det fluesetup, som jeg går med her til kysten. Og det er faktisk så det Søren han går med, og vi er begge to rigtig, rigtig glade for det. Vi er utrolig glade for at gå med Guideline. Og den stang, jeg har i hænderne her, det er en Guideline LPX Coastal. Og det er simpelthen en stang, der er tilegnet til det her kystfiskeri efter havørred. Og det kan man både mærke i aktionen på den, som gør den virkelig, virkelig lækker til de forhold, vi tit har herude langs kysterne. Hjulet, der sidder på, det er et halo fra Guideline, men det, som jeg føler virkelig fuldender det her setup, det er altså linen, der sidder på. Det er en Rio Slickcast, hedder det. Og det er en intermediate, vi går med her. Det, som gør den her Rio Slickcast også virkelig, virkelig fed, det er den her følelse af et skydehoved setup. Vi alle sammen kender det med skydehoved og en running line, og overgangen mellem de to kan nogle gange godt larme lidt i ørerne og ikke være til så stor fornøjelse, hvis ikke det er sat 100% korrekt sammen. Men det her, det er faktisk en VF-line, men selvom det er en VF-line, så har du stadigvæk fornemmelsen af et skydehoved setup.
Det er altså et skudrud med en klump, der bare gør, at du kan kaste uhyggeligt effektivt igennem vind og blæst. Og du kan virkelig kaste den derud af. Det er et fantastisk setup her til kysten. Fisk! Ja, så var der en lille en. Den er ikke stor. Den er ikke stor, men der er der en meget lille havørred. Nice. Og så er det her lys. Men jeg gør altså lige det. Ej, den er ikke stor, den her. Men den er nok 20 cm eller sådan noget. Men det der er med fisken her, den der fisk, den går altså ikke alene. Så vi prøver altså lige at lægge et kast til. Fisk! Ja! Og så lige her i det aller sidste lys. Så kommer der sådan en lille spirevip her. Det er en af dem, der skal hurtigt ud igen. Ej, de er ikke store, men det er en fisk. Sådan. Det var som om den lige var fanget den i hjørnet. Det er imponerende, hvad sådan en vandskifte det kan betyde for fiskeriet. Nu må vi se, om der gemmer sig flere herinde. One of those days er de rigtige ord at bruge, kan man vist sige. Vi har godt nok kæmpet. Hold nu kæft, mand. Der er blevet fisket lidt vand igennem, men vi har også bare gået og ventet på det her vandskifte, fordi da vi startede ud i morges, det var tæt på umulige forhold. Det var virkelig svært. Men så kom der noget vand, og så skete der nogle ting. Det lykkedes lidt til sidst. Lille trøstepræmie, men det var ikke det, vi havde håbet på. Men sådan er det vel aldrig. Vi håber hver gang. Ja, GoPro vil heller ikke mere i hvert fald. Det er bare de barske vilkår nogle gange, og det vidner bare om på den her tid af året. Der havde du en 0-tur forleden, og lidt, kan vi kalde det lidt øvdag i dag, men sådan er det bare på den her tid af året. Det er svært. Vi kunne lige så godt have haft bonanza-fiskeri. Det er derfor, vi bliver med. Det kunne vi. Og når vi laver det her video, så ønsker vi også, at der skal være kæmpe fisk med hver gang, og det bare skal se mega godt ud og være mega sprødt. Men det her, det vidner altså også bare om, at det er fiskeri, det vi laver her. Altså, og man kan ikke planlægge noget fiskeri. Det er ikke fangeri, kan man sige. Så der skal være nogle af de her ture, for at der er nogle gode imellem, ikke også? Så ikke desto mindre har vi haft en vanvittig fed dag. Det har vi. Og fed morgen. Flot morgen. Mega flot morgen. Det fik vi ikke engang sagt i introen. Det har I jo tydeligvis set jo. Lige præcis. Det var virkelig det gav lækkert. Det for morgen, så. Ja. Så med nogle runder i maven og masser af kage og det hele. Altså, vi har ikke manglet noget i dag. Så det har været sådan en hyggetur. Mangler store fisk. Den store fisk. Den kommer en anden gang. Den kommer. Så tager vi afsted. Jeg håber i hvert fald, I nød at se med i hvert fald. Husk, at alt det, vi har brugt af grej og så videre, det er linket nede i beskrivelsen, så I kan støtte os til at lave endnu flere fiskefilm, og forhåbentlig endnu flere film med større fisk i hvert fald. Vi satser på, at det går lidt bedre næste gang. Så tusind tak, fordi at I følte med, og knæk og bræk derude. Knæk og bræk.